Fuck, det er stærkt, mand. Det er jo bare sådan, at tage afslutning, hvis du gerne vil have guldkornene. Ja. Kom med hils! Hvad målte du? Op til... Der! Oi! Hey! F, det er godt mål, mand. Det kører lidt. Det er penge i det der. Oj. Det kommer sgu for sent, skuer. Jeg har bare sagt to gange, hvor du reagerer bare ikke, for det bliver lidt skuffet. Lillefeldt skal bare hætte den ind, hætter den ned i jorden, så målmanden kan nå lige at tage et skridt over, og så slå den til hjørnspark. Han kan da nå den. Høj! Så har der jo tre streg. Så stærk, han prøver på at spille den derovre i hjørnet. Godt fri, Mærke, ikke? Ej, hvad fanden er det her på noget? Helt ærligt. Man on! Nej, det er tynd. Nej, det var ikke ham, han tænkte det. Sådan der, kom med frem! Væk med den så, bare ud med den! Skyld! Yeah!
Er min, er min. Kampmann, han spiller den altså ikke der. Kom Rasmus, så ind i banen! Rosat! Rosat! Spil det! Spil! Rasmus! Ej, han læg! Helt! Helt for helvede! Oliver! For helvede, Oliver! Det er et gutter.